Hej med dig. Kender du det, når man har arbejdet rigtig meget med sine hænder? Enten på computer, man har tastet, eller man har syet, eller man har savet, eller hvad man nu end har gjort. Og de bare gør ondt og er trætte og stive. Det kender jeg nemlig rigtig godt. Derfor så har jeg fundet frem til nogle rigtig gode øvelser, som jeg gerne vil lære dig. Hvis du godt kunne tænke dig at prøve, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. For nogle år siden så begyndte jeg at få rigtig ondt i mine hænder, når jeg arbejdede. Og det er ikke særlig fedt, når man er kunstner og håndværker og ung og stadig har mange år tilbage, man skal bruge sine hænder. Så jeg gjorde det, at jeg gik til min kammerat, der har lavet Tai Chi mange år, og spurgte, om han havde nogle gode øvelser, jeg kunne bruge. Og han kom så med de her øvelser, som vi skal lave sammen lige om lidt. Øvelserne dem laver jeg hver aften, og de perioder, hvor jeg arbejder rigtig meget, eller arbejder meget med ting, der er hårde for hænderne, så laver jeg dem også hver morgen. Udover at lave de her håndøvelser, så er det en god ting lige at holde lidt øje med hændernes position og ergonomien, når man arbejder med sine hænder. For eksempel, hvis din håndled er sådan her, når du arbejder, så ender du med at smadre din håndled. Så sørg altid for, at håndledet er udstrakt. Så når du broderer for eksempel, så har man sådan en her bevægelse, der faktisk kommer helt ned fra albuen af, i stedet for håndledet. Man kan også have en tendens til at spænde rigtig meget i musklerne, uden at man behøver det. Særligt når man syr, hvis man skal holde noget til, eller sådan. Man strammer og man spænder. Så lige træk vejret helt ned i fingrene, og lige ryst dem en gang, og så fortsæt. Lad os kigge på de der øvelser. Når du skal lave håndøvelserne, så skal du stå op. Du skal smøge ærmerne op. Du skal tage smykker og ure af og lægge dem til side. Og så er vi klar. Håndøvelserne, dem laver man ved at slå hænderne sammen på forskellige måder. 36 gange hver, lige på nær de sidste 2 øvelser, hvor det er 8 gange hver. Når man gør det, så skal man have en bevægelse, der kommer helt ned fra albuen af, så man skal slå ordentligt sammen. Ikke bare stå sådan lidt og klaske hænderne sammen, fordi så giver det ikke rigtig nogen effekt. Hvis du har meget ondt i hænderne, så start med at slå lidt mildere, og så lad hænderne vende sig til øvelserne. Ellers så skal man helst slå ret godt til, for at det giver en god effekt i hænderne. Det kan godt sådan snore i hænderne, efterhånden som musklerne ligesom får god ilt til sig, når man laver øvelserne. Og det er en rigtig god effekt, så ved man det virker. Jeg plejer at starte ved at flette mine fingre, og så lige give håndledene en tur. Først den ene vej, og så den anden vej. Og så kan man lige strække fingerledene lidt, og så lige ryst hænderne, sådan. Og så er vi klar til at lave øvelserne. Første øvelse, der slår vi inderkanten af hænderne mod hinanden. Anden øvelse, der slår vi toppen af håndledene mod hinanden. Tredje øvelse, der slår vi yderkanten af hænderne mod hinanden. Fjerde øvelse, der slår vi indersiden af håndledene mod hinanden. Femte øvelse, der skal vi have fat i musklerne mellem fingrene, så der spreder vi fingrene og slår imod hinanden på den måde.
6. øvelse, der er det musklerne her, vi skal have fat i. Syvende øvelse, der er det højre knytnæve i venstre hånd. 8. øvelse, der er det venstre knytnæve i højre hånd. Jeg plejer at runde af med at massere musklerne inden mellem fingrene lidt. De er lidt svære at strække ud nemlig, og det gør jeg ved at krumme en finger. Og så masserer jeg mig den. Bare tryk godt til. Og så skifter man til den anden side bagefter. Det var håndøvelserne. Jeg håber, dine trætte hænder bliver rigtig glade for dem. Hvis du godt kunne tænke dig at se, hvad mine hænder laver, så kan du se kunsten inde på Instagram, og du kan se håndværket og broderiet og den anden galskab inde på Facebook. Du kan selvfølgelig også abonnere her på kanalen, hvis du gerne vil se flere af mine videoer, så bliver du informeret, når der kommer nye. Indtil vi ses næste gang, rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.